Ja. Ja, goddag. Jan Michaelsen nede fra Hovedbiblioteket. Ja. Jeg har prøvet at få fat på dig et stykke tid. Okay. Du har jo en hel del CD-plader her, som du har lånt herinde, der er blevet for gamle. Ja, for søren da. Det var du godt klar over. Ja, det har jeg helt slået ud da. Det er jo blevet noget for gamle. Ja. Og vi har prøvet at få fat på dig i et stykke tid, men det er ikke lykket os. Nå. Og jeg skal lige gøre dig opmærksom på, at det kommer jo til at koste lidt. Ja, ja. Jamen, det ved jeg godt. Altså, en ting er, at selve bøden for at aflevere den for sent, det bliver noget med 120 kroner eller sådan noget. Ja. Og så ifølge vores nye regler der, så gør vi det der med, at vi tager ud til folk simpelthen. Ja. Og prøver at hente bøgerne. Og vi har været ude dig 5 gange, og du har ikke været hjemme nogen af gangene. Og der tager vi altså 100 kroner per gang. Nå, okay, ja. Ved du hvad, jeg kommer ned med dem nu her. Jeg slår det helt ud. Nu vi lige er i gang med det, så... du har en gammel bog herinde fra år 2001. En gammel bog? Ja, noget du heller ikke har afleveret. Det kan jeg ikke forstå. Nej. Det kan jeg godt nok ikke. Jeg ved, jeg har de CD'er der, men jeg kan ikke huske det der med bogen. Der er simpelthen en bog, der er et par år gammel, og det kommer altså til at koste. Jeg har slet ikke noget liggende, og jeg har nemlig haft flyttet, hvor jeg ikke har fundet noget. Altså, det er jo faktisk over i det, vi kalder bibliotekskriminalitet, det her. Jeg ved det godt, jeg plejer at aflevere for sent, men... Ja, det gør du i den grad, og vi er efterhånden. Kan vi da ikke lade være at tænke på, om du bare er ude på at snyde os og beholde tingene? Nej, men det er da slet ikke sådan overhovedet. Altså, jeg må indrømme, det er mit indtryk. Den der bog, den kommer da som chok. Vi vil være trætte af dig. Jeg kan lige så godt, bare sådan du lige er forberedt, når du nu kommer ned ud over de penge, det vil komme til at koste. Så inddrager vi altså dit lånekort. Jamen, det er helt fint. Og så må du lige få fundet den gamle bog der også. Jamen, det kan jeg ikke forstå. Kan du finde ud af, hvad det er for en? Jamen, jeg har lige været inde og kigge nu her. Ja. Det er en bog, der hedder Erotikkens Glæder af P. Primdal. Det er ikke en bog, jeg kender til dig. Det kan jeg se her. Det kan jeg ikke forstå. Så det må du lige få fundet også. Jamen, hvad skal jeg gøre, når jeg ikke har den? Har du også solgt den videre? Nej, jeg har det ikke. Hvorfor har du den så ikke? Jeg ved sgu da ikke. Jeg har da sgu da ikke lånt den. Det kan jeg se her, du har. Jamen, hvad nu, hvis man plejer at bruge sygesikringsbevis dernede? Det kan du da ikke bare tage. Jo, dit sygesikringsbevis? Ja. Det bliver vi nødt. Det inddrager vi. Det kan man ikke bare. Det ved jeg godt, man ikke kan. Jeg kan sagtens tage dit sygesikringsbevis. Nej, det kan du ikke. Du bruger den jo ikke til andet i biblioteket alligevel. Det gør jeg da. Jeg bruger den, når jeg skal til lægen. Så kan du komme ned og hente det hos os, når Nej, du skal til lægen. Nej, jeg ved sgu da ikke. Det bliver det er da ikke realistisk. Det er da realistisk. Du må da kunne sætte en stopper på en kode eller et eller andet. Ja, vi kunne klippe stregkoden af måske, så kan du få lov at beholde den øverste halvdel. Ej, men jeg synes godt nok, det er tåbeligt, det her, man skal aflevere sit sygesikringsbevis, når man skal gå rundt med ja, det. Men nu er det jo dit sygesikringsbevis, du bruger som lånekort, og vi bliver nødt til at inddrage dit lånekort, fordi du har snydt os i løbet af de sidste 4 år. Det har jeg da ikke, for jeg har ikke engang lånt bogen. Vi bliver simpelthen nødt til at gøre det. Jeg er ked af at sige det. Det er simpelthen det, man kalder bibliotekskriminalitet, det her. Vi er udover almindelig snyderi. En forglemmelse. Og en bog, jeg slet ikke kender noget til. Adskillige forglemmelser. Jamen ved du hvad, det gider jeg slet ikke høre på. Jeg lægger snart ordet på, og så kommer jeg ned med de CD'er, og så gider jeg ikke høre mere. Og bogen. Bogen, hvorfor? Når jeg ikke har bogen. Jamen jeg ved godt, du har solgt den videre, men så må du jo skaffe den. Og så må jeg se et bevis på, at jeg har lånt. Jamen jeg sidder med et bevis lige her. Jamen det må du jo gøre så. Jamen jeg kan printe det ud til dig. Du kommer med det samme, eller hvad? Det bliver i morgen. Det bliver lige nu. Det kan jeg jo ikke. Jeg står og skal til ud af døren nu. Jamen så kan du jo passende lige køre ned omkring biblioteket. Det kan jeg jo ikke, når jeg skal den anden vej, for fanden. Det er da bare et spørgsmål om lige at dreje den ene vej først, og så den anden vej bagefter. Nej, det synes jeg ikke. Jeg kommer ned med det i morgen. Du kommer i dag, ellers så... Jeg tror ikke, du har lyst til at få hovedbiblioteket som din fjende. Tror du ikke det? Nej, vi har mange måder at gøre livet surt på for dig. Nå, hvordan det da? Hvad kan vi ikke gøre? Vi er ejet af staten. Jamen, jeg synes, det vil være en latterlig samtale. Jamen, det er da... Jeg kommer ned med de CD'er. Og det er, hvad jeg har herhjemme, fordi jeg har ikke bogen. Så må jeg betale for den. Ja, men kommer du så i dag? Ja. Lige nu? Ikke lige nu. 20 minutter. En halv time eller sådan noget. En halv time. Ja. Jamen, det er så i orden. Det er fint. Og jeg håber også, du vil acceptere, at jeg tager dit sygesikringskort. Jamen, det kan jeg ikke. Det bliver du nødt til. Jamen, for fanden. Kommunen siger, at man skal bruge det til alt muligt. Jeg skal da have det med ud at rejse. Hvis du skal beholde det, så kan jeg kun se én løsning. Så skal vi have et billede af dig, vi kan sætte op til vores medarbejdere, så de kan se, at du ikke skal have lov at låne på kortet. Ej, det er latterligt. Det er da den eneste måde. Jeg kan ikke forstå, at man ikke bare kan gå ind og blokere det inde på jeres system. Det kan vi ikke i hvert fald. Nej, men så er I ikke langt fremme da. Vi er ikke så langt fremme som nogen andre, det vil vi godt erkende. Men jeg kommer ned om 20 minutter. 20 minutter? Så uden se. Uden billede og sygesikringsbevis. Jamen, vi tager et billede af dig. Nej, I gør ikke. Jo, vi gør. Det kan I sgu da ikke bare gøre. Vi filmer dig alligevel, når du går ind gennem indgangen. Er det her fis? Ja, det er det. Goddag, mit navn er Anders Bunde, og du er i radioen lige nu. For fanden, mand. Hej! Jeg troede sgu ikke, jeg ville hoppe på sådan noget. Hej. Hvem er det? Er det Henrik? Ja, det er det. Hold kæft, mand, så en tosk. Er han en tosk? Ja, det er han godt nok. Der banker høvl, når han kommer hjem. Ej, for fanden. Ved du hvad, i stedet, hvis jeg vil sige, det ville være passende straf at sætte det der Yasharik, der du har lånt på i stedet for. Ej, her er for flot.